Jeg hedder Anne, jeg er underviser på Holbæk Seminarium, og jeg skal være sammen med jer i medieugen under globalisering i det gadekær. Og hej, jeg hedder Carsten Günther, og jeg er medielærer og pædagogiklærer her på Holbæk Seminarium, og skal også være sammen med jer her i videoredaktionen. Vi skal lave 3 videoer i den her uge. Vi skal arbejde med globalisering i forhold til at lave dokumentarer. Vi skal forholde os kritisk til det, og vi skal også lave en lille kunstvideo. Vi skal arbejde både med at optage og redigere i videoen. Ja, og vi skal jo redigere det her program på computeren, og så bagefter så skal vi uploade alle vores film til internettet. Vi har lavet sådan et site på det, der hedder YouTube, hvor alle jeres små film skal uploades, og så skal vi kommentere hinandens film. Vi glæder os rigtig meget til at arbejde sammen med jer helt hen til næste fredag. Hej.